billede. For de sergeantelever, som står her, og som i dag skal udnævnes til sergeanter, er der i løbet af sergeantuddannelsen sket en stor forandring. Når du står her, har du nået dit mål om at gennemføre den grundlæggende sergeantuddannelse i hæren. Du er klar til at møde ved din enhed og bruge det, du har lært. Forud for denne dag er der gået nogle meget hektiske måneder. At blive sergeant i hæren kræver, at du er klar til at give dig 100%, og du skal være indstillet på at yde dit yderste og leve op til de forventninger og krav, der stilles. De skal have viljen til at gå den lange vej, der skal til, og til at yde den indsats, der skal til. Hvis de har motivationen, så skal vi nok give dem de faglige færdigheder, der skal til. På Hærens Sergeantskole i Varde bliver du uddannet som instruktør, både generelt og som fysisk træner. Georg, jeg giver nu min befaling for BSO Pia. Eventuelt så skulle jeg sprunget venstre meget her. Du lærer i teori og praksis at føre en gruppe ved din enhed, og du får et indblik i moderne ledelsesteori, som du afprøver sammen med dine kollegaer på skolen. Desuden får du en grundlæggende viden om forsvarets regler og bestemmelser. For eksempel om den militære straffelov, krigens love og arbejdsmiljø. Under uddannelsen får du konkrete færdigheder som specifik våbenuddannelse og at kunne køre lastbil. Dirk præsenterer døv. Som sergeant skal du på en motiverende og inspirerende måde kunne undervise andre voksne. Og nu, 2. Du lærer teori og moderne undervisningsmetoder omkring det at undervise og uddanne andre. Jens, slap af i skulderen. Jeg holder. Sådan der. Meget bedre. Hvad er nøglen i retsstilling? Som instruktør bruger du meget tid på at planlægge dine egne lektioner. Derefter afprøver og gennemfører du dem praktisk. Gennemfører du en kontrol af dine folk, inden du starter? Efter hver gennemførsel af en undervisningslektion får du konstruktiv og umiddelbar feedback fra lærere og dine kollegaer på skolen. Det var det, jeg mente, og så kunne du godt dele alle takterne op i bidder. Du vil overordnet være ansvarlig for din egen uddannelse. Det indebærer en aktiv og engageret indsats fra din side. Det er meget os selv, der er på, så jo mere vi selv kommer på, jo mere lærer vi også at uddanne hinanden. Og man kan også sige, at når vi uddanner hinanden, så får vi også hele tiden feedback, og alle er hernede for at lære det samme. Hvordan ville vi have gjort i den her situation selv, og hvad var ikke så godt, hvad var rigtig godt, hvad skal vi blive ved med at fastholde. Så på den måde så praktiseres det rigtig godt. Jeg har det jo personligt sådan, det er rigtig fedt at skyde, det er rigtig fedt at stå derude, men jeg elsker også at stå foran folk og lære fra mig. Og det er også et af de grunde til, at jeg gerne vil være her, fordi jeg vil også gerne give noget fra mig. Altså de ting, jeg har suget til mig, det vil jeg også rigtig gerne give videre. Her, hvor I står nu, der er det jo skolen. De har så nogle regler. Du får uddannelse i moderne ledelsesteorier, og via en konkret afprøvning af dig som leder, får du mulighed for at afprøve teorierne i forbindelse med øvelser og praktiske opgaver. Så vil jeg have alt materiale. Du starter et personligt udviklingsforløb op, der afdækker dine egne styrker og svagheder. Uddannelsen giver dig forudsætninger for at lede dine folk på den mest hensigtsmæssige måde i den givne situation. Det var en ting, vi gjorde til refleks i min gamle gruppe der. For mig betyder det at lede, at nu er det mig, der går forrest. Det er mig, der skal være det gode eksempel. Det er ikke mig, der går bagved og pisker. Det er mig, der er op foran og siger, følg mig. Perception, at det du ser, det ser jeg måske muligvis ikke på samme måde. Og man skal tage hensyn til hinanden. Og derigennem, der skaber man sådan sin egen måde at lede på, og man får en masse erfaring hernede på, hvordan man som gruppefører gerne vil ud og lede senere hen. Fortsætter marchruten, og vi trækker os op og slutter op på 1. Et fokusområde ved sergeantuddannelsen er disciplin. Det er udtrykt både i den konkrete militære disciplin, men også i den disciplin og selvdisciplin, du skal fremvise for at gennemføre den grundlæggende sergeantuddannelse. Hård, men god. Den er, som den skal være. Vi bliver nødt til selv at have orden i tingene for at kunne lede som et godt eksempel. Hvis ikke du har din selvdisciplin til at sige, godt, nu sætter jeg mig ned og læser det her reglement her og forbereder mig til det her. Nu laver den her lektion her ordentligt. Nu tager jeg over og træner osv. Nu ser jeg godt ud til i morgen i min uniform. Så bliver man sgu sat af, og så afgår du. Fordi vi er et ansigt udadtil, og vi skal vise verden, at vi er disciplinerede og dygtige folk. 10 meter fremad! Venstre! Venstre! Hånd 2! Støt! Hold 1! Springer! Klarmeldinger! Hold 1! Som sergeant skal du kunne føre og lede en gruppe i kamp. Du skal med den indøvede og trænede teknik kunne indsætte din gruppes våben både hensigtsmæssigt og effektivt.
I skal være bedre til at informere nogle af de andre, også de andre grupper. Det skal I, Føringsuddannelsen gennemføres med lærere som undervisere og vejledere, og med dig i rollen som underviser. Du afprøver det, du lærer, i praktik ude i felten. I stedet for, at vi står så klumpet. Der er rigtig godt udsyn der fra den anden side, så er der mere spredning på, når vi går frem. Jeg er fuld, jeg har lige genordnet. Der er fokus på, at det er en uddannelse, du tager, ikke en uddannelse, du får. Hvad kan vi tage med herfra? Hvad kan vi tage med herfra? Okay. Du kan ikke altid spørge pænt, og en gang imellem skal der bare give sin ordre. Det gør, at du skal rykke nogle grænser i dig selv, i forhold til, hvordan du selv agerer som civil i hverdagen. Det lærer vi om teoretisk, og så går vi ud og prøver det praktisk. Og så samtidig med, at vi prøver det praktisk, så lærer vi jo så også en hel masse nye ting at proppe på. Men det er det at være ude i felten og være fuldstændig grøn i skærmen, og ikke have sovet særlig længe og ikke fået særlig meget mad. Og det er der, man får testet sig selv af og finder de grænser, man normalt ikke finder i et hverdagsliv. Og så det at skulle føre en gruppe samtidig med det og vise andre, få andre til at tro, at du har et overskud, som man ikke nødvendigvis har. At du lige skal finde det frem også. Man her også skal hele tiden have folk under sine vinger, selvom man selv kan være helt ude. Det er godt, hvis man kan nå at se 3 muligheder. Jeg kan også lige hurtigt analysere dem, og så tage den rigtige af dem, den der er mest brugbar i forhold til, hvad det egentlig er, den manøvre, man nu skal igennem. Anden gang på tur! Hvad er du? Der er ude en toffee. Okay. Martinsen, hvad vil du give for fod? På sergeantuddannelsen vil du opleve, at samværet med dine kollegaer er både krævende, udfordrende og givende. Kammeratskab og sammenhold udvikler sig, og kanter skal slibes af. Samarbejde, diskussioner og konflikter skal mødes med åben sind og dialog. Også under pres. Skal vi gensløre os også nu her og genlære så? Det er alt sammen af stor betydning for din udvikling som fører, befalingsmand, sergeant, leder og menneske. Det fysiske pres, det sætter jo folk sammen på en måde, og det mentale pres sætter jo folk sammen på en anden måde. Men nu har vi jo efterhånden været det et par gange, og nu er det jo fungerer det skide godt, at vi kan være sammen og være pissegode venner alle sammen. Man kan ikke være soldat uden at være kammerater. Man kan ikke gå i krig med folk, som man ikke er venner med. Så at du ikke går og bliver sur på ham og tænker, han er kraftedeme en sur idiot. Men det er bare fordi han er presset, og det ved man, fordi man er gode kammerater. Man skal også være villig til at give afkald på noget, men du får så også super meget igen. Altså personlig udvikling, der er oplevelser, kammeratskaber. Folk forstår det ikke, hvis de ikke har været der. Det er bånd, man får med nogle mennesker. Du skal have dine fejl og mangler at vide, og når man får dem fra en kammerat, så betyder de også det mere. Og det betyder også, at der bliver gjort det mere ved det. Hvis du ikke kan arbejde sammen med dem, der er i din deling, på godt og ondt, jamen så kan du ikke løse de opgaver, du får stillet. Det er bare en del af det, og en af de sjoveste dele. Så langt I kan komme ud her, det ser pisse godt ud. I den militære fysiske træning lærer du at planlægge og gennemføre din egen træning. Kom nu lidt! Det giver dig kompetence som militær fysisk træner. Ja, det er stærkt. Hæv jer selv. Som sergeant skal du være i god fysisk form og fysisk robust. Også inden møde på sergeantskolen. Meget det med. Kan du stille mig? Ja. Godt løbet i 2. 3.25. 3.25. I dag har jeg fået æren af at køre lidt MFT med jer. Det er godt! Militær fysisk træning giver dig overskud, når du fungerer som fører under feltmæssige forhold. Og så kører man dips på den her måde. Så langt ned man kan! Og militær fysisk træning, det er eksamenspensum på sergeantskolen. Det er jo alfa og omega, at man har kroppen med sig. Du kan ikke blive optaget på sergeantskolen, hvis du ikke er i ordentlig fysisk form. Du nedkæmper ikke dig selv, når du er i så god fysisk form. Det er jo essentielt. Jo bedre form du er, jo bedre er du ude i felten og så videre, jo mere kan du klare derude. Og det kræver, at man tænker lidt ud af boksen. Det er også meget fedt, fordi det skal man jo hele tiden gøre som sergeant, kan man sige. Du kommer i dine situationer. Det er jo meget sjældent, at det sker, som det sker. Og så må man ligesom tænke ud af boksen og sige, okay, hvordan skal jeg gøre det her til min fordel? Sammenhold! Sammenhold! Væk med det. Når du har afsluttet dit tjenestegrænsmodul, så bliver du udnævnt til sergeant i hæren og er klar til at løse opgaven. Du er en rollemodel for undergiven personel. Du udviser korrekt mandskabsbehandling. Du har et højt fagligt niveau. Der vil altid være nye ting og nye opgaver og nye udfordringer, når man står med rigtige levende soldater. Men vi tror på, at vi har skabt det fundament, der skal til, så han er i stand til at varetage opgaven som befalingsmand. Og han kan befale, og han kan håndtere den magt og det ansvar, det er at have befalingsret over sit personel.
fandme godt. Tillykke med. Tak for det. Hej, Lykkehus.